Velkommen til Revolutionære Socialister, Danmarks revolutionære marxistiske podcast om aktuelle begivenheder, teori og historie. Podcasten er produceret af Revolutionære Socialister, vi er en organisation bestående af studerende og arbejdere, som kæmper for en socialistisk revolution i Danmark og i resten af verden. Vi er en del af IMT, den internationale marxistiske tendens, som er aktiv i over 30 lande. Og i dag har jeg Rasmus med mig. Rasmus, som sidder i redaktionen på Revolution, vores avis, der udgives af Revolutionære Socialister. Velkommen til, Rasmus. Mange tak, Andreas. Jeg hedder, ja, som sagt, Andreas, og sidder også i redaktionen på vores avis. Og i dag skal vi snakke om kommunisme. For et par gange siden, der snakkede vi om staten, og hvad staten var for en størrelse. Og i dag kommer vi så til at tage lidt den anden side af den mønt, så at sige. Altså, hvordan blandt andet kommer vi til det her klasseløse og statsløse samfund, som kommunisme vi beskrevet som, af blandt andet Marx. Og det er lidt det, de sidste par episoder har vi lidt talt om de ting, vi ikke er så vilde med. Vi har talt om, hvordan den nuværende stat har ændret sig her under coronavirusen, og vi har talt om, hvad staten er for en størrelse, og hvad den er under kapitalismen. Så i dag så tænker vi ligesom, at vi vil tage den anden vej rundt, og så snakke lidt mere om, hvad vi faktisk kæmper for i Revolutionære Socialister. Og jeg ved ikke, om vi ikke bare skal gå lige på hårdt, og starte, hvor starter man i den her diskussion om staten, så at sige? Man kan jo starte med, hvorfor, om kommunisme, hvorfor er det egentlig vigtigt i dag at diskutere kommunisme, så at sige? Det er et godt spørgsmål, og jeg vil sige, at jeg tror, det bliver tydeligere og tydeligere, specielt i den periode, vi lever lige i øjeblikket. Fordi for mig at se, så er det meget tydeligt, at kapitalismen som et socioøkonomisk system ikke kan tage samfundet fremad, ikke kan tage menneskeheden fremad, tværtimod. Så skaber kapitalismen større og større problemer for den menneskelige udvikling, og de problemer, som allerede eksisterer, kan den ikke overkomme, men på mange planer, så kan man sige, gør den det bare større. Og vi kan se sådan nogle basale ting, som jeg mener burde være løst for mange år siden. Altså simple ting som, at mennesker lever i sult, lever i ekstrem fattigdom, lever i hjemløshed. Det er sådan nogle sociale, kan man sige, epidemier, som eksisterer, som kapitalismen ikke kan fjerne på noget plan. Tværtimod, så har vi set de sidste årtier i virkeligheden, så er uligheden blevet større og større, så de fattige er blevet fattigere, og de rige er blevet meget, meget, meget rigere, og det er jo noget, som bare fortsætter uhindret. Jeg så nogle tal her fra 2020, som viste, at verdens rigeste mand, som har med Jeff Bezos, som er ejeren af Amazon, han ejer. Ja, lige præcis. Han er verdens rigeste mand, og blot her i 2020, hvor vi har haft coronaepidemi og lockdown, store dele af året, der har han tilføjet 24 milliarder dollars til sin formue, blot i løbet af de første måneder her i året, hvor der er økonomisk krise, hvor der er lockdown. Så man kan sige, at for trods af alle os andre, som bliver ramt af det her, som skal gå ned i løn, som mister vores job, osv., så er de rigere. De lider ikke under den her krise, de bliver bare rigere, og de kommer ud på den anden side endnu større. Mm-hmm. Og man kunne sige, det er på alle planer i virkeligheden, at kapitalismen spiller for lidt som socioøkonomisk system, og vi kan jo tage alle mulige aspekter, men sådan en ting, som også har været meget op de seneste par år, det er jo i forhold til klimaspørgsmålet, hvor det bliver tydeligere og tydeligere, at de her menneskeskabte klimaforandringer, de er et kæmpe problem, og det er ikke noget, som det her system formår at løse. Tværtimod, så fortsætter det bare uhindret, og der er ikke nogen plan for, hvad man kan gøre i forhold til det her med klima. Vi ser også sådan noget som krige og væbnede konflikter er noget, som fortsætter, og vi ser flere og flere flygtninge rundt omkring i verden på grund af de her ting. Hvilket også kan virke paradoksalt, for da Sovjetunionen brød sammen i starten af 90'erne, så snakkede man jo om, at det var inde på historien, og nu var der demokrati og fred og fremgang, og det ville ligesom fortsætte under kapitalismen her, for nu var det det eneste socioøkonomiske system tilbage. Men det har vi ikke set. Tværtimod har vi set øget fattigdom, vi har set flere krige, vi har set flere væbnede konflikter, flere flygtninge og mere, kan man sige, elendighed rundt omkring i verden. Og det vil jo kun sætte til med den her økonomiske krise, som vi står i starten af, som kun lige er begyndt, og så også fuldstændig har vendt verden på hovedet og rystet hele verden i sin grundvold. I verdens mægtigste og mest magtfulde kapitalistiske land, USA, der har den her økonomiske krise på de første 4 uger skabt 26 millioner nye arbejdsløse, altså produktive mennesker, som kunne være med til at forbedre samfundet, de er blevet kastet ud i arbejdsløshed, hvor de mister deres indkomst og risikerer at skulle gå for hus hjem og risikerer i verdens mægtigste, rigeste land at ende, kan man sige, på gaden og ende i sult. Det gør jo fuldstændig sindssygt. Så det er også det, vi ser med de her økonomiske kriser, at det kaster levestandarden årtier tilbage i virkeligheden. Og også, det er også det, vi har set i USA de seneste år, det er jo, at levealderen, den er jo faktisk ikke
den er ikke fortsat med at stige. Den er faktisk begyndt at falde på grund af de her, kan man sige, stofepidemier, hvor at altså mange mennesker er på kan man sige, lever på kanten, og de bliver kastet ud i stofmisbrug, som har sænket levealderen i USA for første gang i mange år. Så for mig at se, så lever vi under et system, som virkelig er en bremse for menneskelig udvikling, og faktisk trækker udviklingen tilbage på mange punkter, og som ikke formår at løse de her kæmpe store udfordringer, som vi står overfor som mennesker, blandt andet i forhold til klimakrisen. Så derfor synes jeg, det er vigtigt at diskutere, hvad alternativet er til det socioøkonomiske system. Og for et marxistisk synspunkt, for vores synspunkt, så er, kan man sige, målet det er at kæmpe for et kommunistisk samfund i sidste ende. Jeg synes, det er interessant, du nævnte det her med USA og alle de her arbejdsløse, der for eksempel er kommet nu. Det er jo ikke mange måneder siden, at arbejdsløsheden var på sit laveste niveau, nærmest nogensinde i USA. Altså nede på de der, sådan, jeg ved ikke, hvad det var, 2-3-4%, den lå nede på, og hvor det virkelig blev, hvad kan man sige, USA's politikere, de virkelig pralede med, at arbejdsløsheden var på det laveste niveau nogensinde, og havde været det i lang tid. Mm. Og nu har vi set, at arbejdsløsheden på, ja, vi snakker om 4-5 uger, er gået op på stedet op over 16%, og mange forskellige økonomer, de snakker om, at det er meget realistisk, at arbejdsløsheden vil nå op på de 30% af arbejdsstyrken, hvilket er altså forhold, som der selvfølgelig allerede er lande, der lider under, for eksempel Egypten, hvor der er stor arbejdsløshed, især blandt unge. Men i den vestlige verden er det jo noget, som vi skal gå helt tilbage til efterkrigsperioden. Nej, ikke efterkrigsperioden, det hedder det mellemkrigsperioden, med den store depression i 30'erne. Der skal vi faktisk helt der tilbage, for at have nogle hvad kan man sige, forhold, der minder om det, som vi kommer til at gå ind i den nærmeste fremtid. Ja, lige præcis. Og det er jo fuldstændig absurd, at det er den periode, vi skal sammenligne os med, der i 30'erne med en stor depression. Og det er fuldstændig sindssygt, at vi har et system, hvor at mange mennesker, de har 2-3 jobs og slider sig selv ihjel, eller er fuldstændig stresset, fordi de skal arbejde så mange timer på deres jobs. Mens vi har masser af mennesker, som, kan man sige, sagtens skulle bidrage til økonomien, sagtens skulle bidrage til at skubbe samfundet fremad, men ikke får lov eller mulighed for det, og er placeret i arbejdsløshedskøen, hvor de bliver tvunget i sådan nogle fuldstændig sindssyge kontrolsystemer, som slider dem op mentalt set. Og der er mange, mange aspekter i det her samfund, som vi kunne bruge tid på. Det bliver måske et andet podcast, hvor vi kan forklare lidt mere om alle de problemer, der er under kapitalismen. For mig at se, så bliver det tydeligere og tydeligere, at det her er et socioøkonomisk system, som har udspillet sin historiske rolle, og vi har behov for at erstatte det med et nyt. Ja, men det kan være til at starte med, at vi skal, når vi skal snakke om kommunisme, at det går meget godt ligesom at snakke om lidt, hvordan er det blevet defineret, så at sige, igennem tidens løb. Sådan, hvad er det, hvis man skal kaste ind til kernen, er det i forhold til den marxistiske forståelse af begrebet kommunisme, fordi det er jo sådan noget, der også er blevet svinget lidt ud til højre og venstre igennem skolesystemet og i medierne og det hele. Altså det er sådan et begreb, som der er lidt, hvad kan man sige, udefineret og bliver brugt i mange forskellige sammenhæng. Men hvordan er det ligesom ud fra en marxistisk forståelse, vi forstår kommunisme? Ja, altså den helt korte definition, det er, at kommunismen det er et klasseløst og et statsløst samfund. Altså et samfund i fuld frihed, hvor at alle samfundets medlemmer er med til, kan man sige, demokratisk at køre samfundet. Det er sådan den helt basale definition. Og i virkeligheden, altså man kan sige, der er mange, der vil mene, at et samfund uden stat og et samfund uden social ulighed og uden klasser, at det er et utopi. Men kan man sige, fra vores synspunkt er det overhovedet ikke utopi, og i virkeligheden så har størstedelen af menneskehedens historie, det har foregået i en form for kommunistisk samfund, i det man populært kalder samlersamfund, som Marx og Engels de definerede som primitiv kommunisme, fordi det var netop samfund, hvor der ikke var nogen stat, hvor der ikke var nogen klasser, hvor der ikke var politi, hvor der ikke var fængsler, hvor der ikke var alle de her institutioner, som er historiske institutioner, der opstod på et vist tidspunkt i den menneskelige udvikling. Man kan sige, at det her primitiv kommunisme, det var, kan man sige, et kommunistisk samfund, som var skabt på baggrund af nød, på baggrund af mangel. Men hvor, kan man sige, det samfund, vi kæmper for, er et kommunistisk samfund, som kan skabes, og hvor du kan fjerne staten og klasser på baggrund af overflod, på baggrund af, kan man sige, den mest udviklede form for teknologi og produktivitet, så kan du sagtens sørge for, at du ikke behøver de her, kan man sige, repressionsmekanismer i samfundet, og du kan sørge for at give alt, hvad de give alle mennesker, hvad de har behov for, og derfor skabe et samfund, hvor du ikke har klasser mere. Som du siger, så er der rigtig mange, der ligesom har slynget omkring sig med det her kommunistbegreb, og det der er mange, der ligesom har mange forskellige definitioner for det. Men i vores optik, ud fra et marxistisk synspunkt, så har der aldrig nogensinde eksisteret et kommunistisk samfund i historien.
der engang eksisterede, hvad vi vil definere som, kan man sige, det lavere stadie af kommunismen, som er socialisme. Der ikke eksisterede et socialistisk samfund, hverken Sovjetunionen, eller tidligere Kina, eller på Cuba, og slet ikke Nordkorea. Ingen af disse samfund er i vores optik hverken socialistiske eller kommunistiske. Vi vil sige tværtimod, at det her, det er forfærdelige karikaturer af, hvad socialisme er. Og på trods af, at de har indført planøkonomier, som har, kan man sige, skubbet de her samfund fremad på visse punkter, så har det aldrig nogensinde kommet i nærheden af at være reelt socialistiske samfund. Men vi vil også sige, at i virkeligheden så, det her med kommunisme, det er jo ligesom Marx, som gav en videnskabelig definition af, hvad kommunisme var. Men der har været kommunistiske bevægelser i store dele af menneskehedens historie, at man kan spore det helt tilbage til de tidlige kristne, hvor at man havde bevægelser, sociale bevægelser, som gik ind for afskaffelse af klasser, som gik ind for fuldstændig lighed, som gik ind for afskaffelse af den private ejendomsret. Så de her, kan man sige, kommunistiske bevægelser er tusindvis af år gammel. Men vi vil så også sige, at det har ikke altid været muligt at skabe kommunisme. At det kan du kan kun skabe det her overflodssamfund, hvor det er muligt at afskaffe staten og afskaffe klasser. Det kan du kun gøre på et vist trin i den menneskelige udvikling, når du har opnået så høj produktivitet, at det faktisk er muligt at skabe det her, kan man sige, det her overflodssamfund, hvor alle kan få deres behov opfyldt. Og det kan man så sige, det kan man sige er den historiske retfærdiggørelse af kapitalismen. Fordi med kapitalismen, så blev produktivkræfterne udviklet til sådan et niveau, hvor vi nu har mulighed for netop at skabe et samfund, hvor der ikke er nogen, der behøver at mangle noget, hverken fysisk eller psykisk. Men det bliver gjort, kan man sige, under kapitalismen, på den måde, som kapitalismen er indrettet på. Tværtimod, så bliver de her sociale problemer bare forstørret dag for dag. Og det vil jo også sige, det er også en anden ting, det er det her med, at kommunisme, det er ikke noget, som du kan vedtage. Så stemmer vi om, det vil mange være kommunisme. Yes, så kører vi, så er der kommunisme. Det er ikke noget, der kan indføres, men det er noget, der kan etableres, og noget, der kan udvikles i takt med, at produktivkræfterne udvikles, og i takt med, at produktionsmidlerne kommer under samfundsmæssig ånd og kommer under flertallets kontrol. Og det kan kun udvikles på baggrund af, at du gør op med det nuværende samfund igennem en revolution. For det vil jo også sige, at der er sådan lidt en misforstået tendens, vil jeg sige, på venstrefløjen, mellem at du kan have flere former for socioøkonomiske systemer, som ligesom lever side om side i et samfund. Og det er jo noget, man tit hører i Danmark, det er, at vi har jo også store dele af vores samfund er jo socialistisk, hører man eksempelvis, hvilket jeg mener ikke er rigtigt. Men det er klart, kan man sige, på den ene side, så er det klart, at så kan du godt i for eksempel det nuværende kapitalistiske samfund se rester af gamle samfund. Se rester af for eksempel feudalisme. Det kan vi tydeligt se i Danmark, der har vi stadigvæk kongehuset, vi har stadigvæk en statskirke, og det er jo i virkeligheden nogle historiske rester fra feudalismen, som vi desværre ikke fik afskaffet, ligesom man gjorde i andre lande, som i Frankrig eksempelvis. Så selvfølgelig er der en eller anden form for kombineret og ujævn udvikling, men det betyder ikke, at vi så har 10% feudalisme i Danmark på nogen måde. Det er ikke sådan, det fungerer. Vi har et kapitalistisk samfund, og det er kapitalismen, som er den ultimative socioøkonomiske kan man sige, system, som dominerer. Og derfor så de her gamle levn fra feudalismen, som kongehuset og som statskirken, det er jo ting, der ligesom, kan man sige, agerer på kapitalistisk basis. Og for eksempel kongehuset, det er jo det, man altid hører, at kongehuset, det er jo rigtig gode ting at have, fordi de er gode, sådan en god reklamesøjle, når de rejser rundt i verden, og de er godt for danske virksomheder og sådan noget. Så de, kan man sige, agerer helt klart inden for kapitalismens rammer. Og det er også klart, at i det kapitalistiske samfund, kan vi også godt se potentialet til et nyt samfund. Vi kan godt se det her med masseproduktion, det her med de her store virksomheder. Vi kan godt se, hvordan at økonomien potentielt set kun planlægges, så den kun fungerer til alles bedste, men det er ikke fordi, at vi har så 10% socialisme i det nuværende samfund. For det er der jo også en del, der siger, at det her med, at så har vi en velfærdsstat, det betyder, at vi så har et mere socialistisk samfund end andre steder. Og det vil jeg ikke mene. Jeg vil mene, at velfærdsstaten er indrømmelser fra kapitalistklassen til den danske arbejderklasse, men i det kapitalistiske samfund. Men det er også kapitalismen, der dominerer den offentlige sektor, og det har vi jo set i mange år, at de arbejdere, som er i den offentlige sektor, lever, kan man sige, på kapitalens nåde, fordi de bliver også presset på løn og arbejdsforhold, ligesom arbejdere i den private sektor, og har ikke mulighed for at være mere demokratiske eller have socialistiske forhold på nogen måder. Tværtimod, så er det mange af de undertrykte lag, de er arbejderklassen, de arbejder i den offentlige sektor. Jeg synes, det er interessant, du nævnte det her med sådan demokratiske rettigheder, også i forhold til den offentlige sektor.
Fordi det er jo sådan noget, som der også er blevet slået på venstrefløjen. Det her med, hvor den er blevet kaldt den demokratiske sektor. Altså som om, at den offentlige sektor skulle være mere demokratisk end den private sektor. Men det er jo ikke, fordi der er arbejderdemokrati på offentlige arbejdspladser. Altså, det er jo det samme, hvad skal man sige, frygt, du har for at blive fyret, hvis du offentligt kritiserer din chef, for eksempel. Og det er jo ikke, fordi at det er menige, jeg kan sige, pædagoger eller skolelærer, eller hvad det måtte være, på en offentlig arbejdsplads, som der rent faktisk kører produktion, eller kører, hvad kan man sige, daglig drift af arbejdspladsen. Mm. Det er jo da mellemlederne og de andre i hierarkiet, i bureaukratiet, så at sige. Så det er også for mig at se sådan tydeligt, at det ikke fordi den offentlige sektor er noget, der sådan skal idealiseres som noget, der er kim til socialisme. At det i sig selv er det eksempel, som socialisme skal vokse ud af på en eller anden måde, som det nogle gange fremstilles på venstrefløjen her i Danmark. Ja, lige præcis. At det er også lidt, hvis det var så socialistisk, den offentlige sektor, så kunne man så sige, at de arbejdere, der var i den offentlige sektor, de ville nok så måske vedtage, at der ikke skulle skæres ned på dem hele tiden, og deres forhold ikke hele tiden skulle forringes osv. Det blev ikke rigtig gjort. Tværtimod, så kan man så sige, og det er det, vi diskuterede i nogle af de andre episoder, så har vi en kapitalistisk stat, og den kapitalistiske stat, den skal først og fremmest sørge for, at danske kapitalistklasser og de danske virksomheder kan konkurrere på verdensmarkedet. Og det kan de kun, hvis man hele tiden sætter arbejdernes løn og arbejdsforhold under pres, så at de bliver lige så billige eller billigere, eller i hvert fald, kan man sige, kan konkurrere med arbejder fra andre ud, for udlandet, for virksomheder fra udlandet. Så for mig at se, så har vi ikke, hverken en socialistisk stat, vi har ikke en socialistisk offentlig sektor, vi har en kapitalistisk offentlig sektor, og vi har en kapitalistisk stat, og de, kan man sige, velfærdsgoder, som vi har lidt få rester af tilbage i Danmark, det er ikke virkelig gjort socialisme, men det er indrømmelser, som arbejderklassen har tilkæmpet sig igennem kamp og igennem organisering på historisk basis, og som vi har set i mange år bliver rullet tilbage nu. Så vi vil sige, at du kan ikke lade socialisme spire ud af, kan man sige, de kapitalistiske rester, eller en kapitalisme, der ikke kan formå at få samfundet fremad. For også at se, må der komme et definitivt brud med det kapitalistiske samfund igennem en revolution, for det er muligt at etablere kan man sige, en proces, der kan munde ud i et kommunistisk samfund. Og det synes jeg, det bringer os videre til et interessant spørgsmål, det her med revolution, som jo er noget, som marxister burde være ligesom til højrebenet, at selvfølgelig må arbejderklassen kæmpe for at tage magten i samfundet selv. Men det her spørgsmål om revolution åbner også op for en masse flere spørgsmål. Hvad skal der ske på den anden side, for eksempel? Hvordan skal samfundet organiseres? Og hvordan hænger det her med arbejderklassens magtovertagelse? Hvordan hænger det sammen med perspektivet for socialisme og senere hen kommunisme? Så jeg ved ikke om måske, at vi kunne prøve sådan at tage det lidt skridt på skridt. Hvad sker der ligesom, når arbejderklassen så har taget magten i en revolution? Hvad er ligesom de opgaver, som arbejderklassen står for, og ting, der ligesom bør gøres? Det synes jeg er en god idé, også fordi det er lidt svært at snakke om kommunisme, uden at snakke ligesom om processen på vej derhen. Og jeg synes ikke, vi skal diskutere så meget, hvordan revolutionen vil se ud, og hvad optakten kan være og sådan noget. Det kan måske være en anden episode, vi kan diskutere det. Men for mig at se, så kan man sige, at udgangspunktet for at skabe et kommunistisk samfund, det er en socialistisk revolution. Det vil så sige, det er, at arbejderklassen tager magten i samfundet. Flertallet, som der er i dag, tager magten i samfundet. Og man kan sige, det er for os at se, kun arbejderklassen, der kan gennemføre en socialistisk revolution, fordi at arbejderklassen er den klasse i samfundet, som ikke ejer noget andet end sin arbejdskraft, andet end sin evne til at arbejde, og sin arbejdskraft, som arbejderne kan sælge. Og også samtidig den klasse, der har den her kollektiv bevidsthed, fordi at arbejderklassen, kan man sige, producerer kollektivt. Der er ikke nogen arbejder, der producerer et produkt alene. Det er igennem en stor proces, hvor den skal igennem mange forskellige arbejders hænder, før den ligesom bliver færdig. Så de har også den her, kan man sige, kollektiv bevidsthed, og det er for også nemmere at kunne overtage økonomien efterfølgende og køre den kollektivt. Og også på grund af den, kan man sige, nøglerolle, arbejderklassen har i produktionen. Og det ser vi jo, når der udbryder strejke. At ikke en pære lyser og ikke et hjul drejer uden af, kan man sige, arbejderklassens indirekte godkendelse. Så ser vi netop i sådan nogle store strækbevægelser, ser vi, hvad arbejderklassen faktisk har potentiel magt, hvis de først tager den. Og derfor kan man så sige, at arbejderklassen også den eneste klasse, som ved at tage magten, skaber muligheden for at fjerne alle klasser overhovedet
fordi den ikke har nogen interesse i at ligesom at blive en herskende klasse. Tværtimod, så kan man sige, at dens interesse i det er, at alle klasser forsvinder, hvor man kan sige, i tidligere revolutioner, i tidligere samfund, så de klasser, der ligesom gennemførte revolutionen, og blev den herskende klasse på den anden side, det var klasser, som alle, som havde en vis magt, som var, kan man sige, opadstigende i det gamle samfund. For eksempel, hvis vi tager feudalisme, hvor kapitalistklassen var en klasse, som begyndte at få mere og mere økonomisk og politisk magt, men ligesom ikke kunne få udfyldt deres potentiale inden for feudalismens rammer, og derfor blev den så sprænge den. Hvor man kan sige, det er omvendt med arbejderklassen. Under kapitalismen, så bliver arbejderklassens forhold ikke nødvendigvis bedre og bedre, og de får ikke mere og mere magt. Tværtimod, så bliver de presset længere og længere ned i sølet. Så det kan man så sige, det er for os at se, derfor arbejderklassen har en essentiel rolle i en socialistisk revolution. Nu har vi snakket masser om arbejderklassen, og proletariatet og sådan. Men kunne du måske ikke være, vi lige skulle prøve at ligesom definere, hvad er det ligesom ud fra en marxistisk forståelse af, hvad er arbejderklassen? Er det folk, der går med, der har olie op til begge albuer og går i kædeldragter, eller hvad er arbejderklassen? Nej, det kan man sige, det kunne også være godt med en episode om arbejderklassen på et tidspunkt, hvor vi går lidt mere dybt ned. En helt kort definition, det er, at en arbejder, det er kan man sige, en person, som ikke ejer nogen produktionsmidler, ikke ejer nogen virksomheder, ikke ejer sin egen butik eller noget som helst, men er tvunget til at sælge sin arbejdskraft for at overleve. Så det er sådan en helt, helt kort, og så er der selvfølgelig, kan man sige, forskellige lag og delinger inden for arbejderklassen. Men det er sådan den helt korte definition ud fra et marxistisk synspunkt, hvad en arbejder er. Ud fra den her forståelse, så vil man faktisk sige, at størstedelen af samfundet er arbejder. Ja, i Danmark, men faktisk også på verdensplan. Og det har jo ikke altid været tilfældet i, kan man sige, i mange årtier, der har, kan man sige, den største klasse på verdensplan, det har været det, som man inden for marxismen kalder småborgerskabet, som er, kan man sige, små selvstændige, som er, kan man sige, individer, som ejer deres egne produktionsmidler, men ikke rigtig har råd til ikke selv at lade være med at arbejde. Så det er for eksempel bønder, som jo har været en kæmpestor gruppe på samfundsplan i mange, mange år. Men det vi ser nu, der vi faktisk ser, at arbejderklassen er blevet den, kan man sige, den største sociale gruppe, ikke kun i Danmark, men på verdensplan efterhånden. Mm-hmm. Og jeg vil sige, efter en revolution, så en af de opgaver, som arbejderklassen først må tage, det er, at man må, kan man sige, smadre det nuværende statsapparat. Og det er jo også en diskussion, som også kører på venstrefløjen. Kan man bruge den nuværende stat til at skabe socialisme, eller kan man ikke gøre det? Og fra vores synspunkt, så at det nuværende statsapparat, det er ikke en kan man sige, en institution, som arbejderklassen kan bruge til at skabe hverken socialisme eller kommunisme. Og det er jo også det, som vi har diskuteret, det her med, at for os at se fra et marxistisk synspunkt, så er statsapparatet, det er en undertrykkelsesmekanisme. Og i det nuværende samfund bruges staten til at undertrykke, kan man sige, arbejderklassen. Og det er en kapitalistisk stat, som bliver brugt af kapitalistklassen med det formål. Og at den nuværende stats, kan man sige, hovedfunktion, det er at beskytte status quo, beskytte den private ejendomsret til produktionsmidlerne og gøre alt for at bevare det. Så for os at se, så er det nødvendigt efter en revolution, at arbejderklassen smadrer nuværende statsapparat og opbygger en, kan man sige, en ny stat. Mm-hmm. Og hvad er det så for en form for stat? Hvis ikke jeg tager fejl, så har Marx, han er blandt andet kaldt det en halvstat eller en semistat. Altså at det er arbejderklassens eget magtorgan, så at sige, til at forsvare deres egne interesser. Men at det også vil være en stat, der vil adskille sig markant fra det, vi kender i dag. Ja, først og fremmest, man kan sige, en arbejderstat vil være markant forskellig fra alle tidligere stater, fordi det vil være en stat, hvor at det er flertallet, hvor det er arbejderklassen, der skal undertrykke et lille mindretal, kapitalistklassen. Så det kan man sige, på den måde, så er det en flertalsstat i modsætning til tidligere stater, som har været stater, der har været til for at beskytte mindretal. Det er en stat, der skal bygges op, kan man sige, forbundet samfundet og så op, hvor at det ligesom skal bygge på arbejdsklassens organisering rundt omkring på arbejdspladser, i lokalkvarterer, på uddannelserne osv. osv. Så det kan man sige, det er hovedforskellen. Og det der med den her stat, det er, at det skal være en stat, som skal involvere til at starte med, kan man sige, flertallet af befolkningen, og på sigt hele befolkningen i at drive den her stat, i stedet for at det bliver en lille stat, som er drevet for og af et lille bitte mindretal. Og på den måde er det også det, som du siger, en halvstat, en stat, som så faktisk skal begynde at dø fra den dag, den bliver født. Der er noget, kan man sige, lidt forvirring i forhold til begreber omkring den her arbejderstat, i forhold til, hvad det bliver talt, hvordan det bliver, kan man sige, omtalt. Marx, han definerede det, som han kaldte proletariatets diktatur.
Og det lyder jo ikke særlig hyggeligt. Det skal være ærlig. Det lyder sådan lidt farligt og så videre. Men man skal også forstå, hvad det ligesom betyder ud fra hans definition. Først og fremmest, så kan man så sige, at det her med diktatur, det var før de her regimer med Stalin og Mussolini og Hitler og så videre, hvor hans, kan man sige, diktaturbetegnelse refererede til diktator i Romerriget, hvor at man gav generaler i krigsperioder, kan man sige, sådan en diktatorstatus, så de havde, kan man sige, ekstremt meget magt i korte perioder for at vinde krige, som så blev overgivet til parlamentet efterfølgende igen. Og det synes jeg også er vigtigt, at Marx, han sætter det op som modsætning til det, han kalder borgerskabsdiktatur, som han mener, at det nuværende kapitalistiske system er. Selv under, kan man sige, selv i kapitalistiske samfund, hvor du har demokrati, så vil Marx stadigvæk sige, at det er stadigvæk borgerskabsdiktatur, for det kan godt være, at vi kan stemme på, hvem vi har lyst til hver 4 år, og de så kan gå ind og gøre, hvad de har lyst, og vi ikke har nogen demokratisk kontrol med det. Men de store beslutninger, de vigtigste beslutninger, de bliver taget på direktionsgangene. De bliver taget rundt omkring i de største virksomheder og i små klubber, som vi ikke har nogen demokratisk kontrol over. Så på trods af, hvad vi stemmer og hvad vi ikke stemmer, så er det i sidste ende kapitalisterne og borgerskabets diktatur, det er i sidste ende dem, som bestemmer udviklingen for samfundet. Så det er også bare sådan, man skal forstå det her begreb af proletariatets diktatur, som også bliver kaldt en arbejderstat. Og man kan jo sige, at et andet, man kan sige, den anden side af mønten af proletariatets diktatur er jo også proletariatets demokrati, eller hvad man skal kalde det, altså et arbejderdemokrati, som vil jo også være en demokratisk måde at styre samfundet på, der vil være langt mere demokratisk end det, vi kender i dag, altså også i forhold til her med at holde det op imod det borgerlige demokrati, som har jo masse begrænsninger, som vi blandt andet har diskuteret i tidligere afsnit i den her podcast, men hvor er det, at det flertal af befolkningen rent faktisk får demokratisk kontrol over deres liv, over deres, hvor deres liv foregår, på deres arbejdspladser, på deres institutioner, hvor de studerer måske, i deres nabolag, at de rent faktisk får reel indflydelse, får reel magt og kontrol. Vi vil rent faktisk også åbne muligheden for, at flertallet af befolkningen kan tage aktiv del i at styre samfundet omkring os. Lige præcis. Og det vil jeg sige, at det er også den anden side af mønten af arbejderklassens, eller hvad hedder det, proletariatets diktatur, det er det her med, at det vil være et mere demokratisk samfund, end det vi kender i dag. Det var også det, som Lenin udviklede i forhold til, hvordan en arbejderstat skulle opbygges. Og det var ikke sådan, det var ikke ting, han sådan, fandt på, mens han sad i sin lænestol og hyggede sig rigtig godt, og så kom de her tanker ligesom ned til ham. Men det var faktisk principper, han byggede på for, hvordan at Paris og kommunen i 1871 var blevet kørt, da arbejderklassen tog magten der, og byggede på de her sovjetter, som var opstået i den første russiske revolution i 1905, hvor arbejderklassen også havde forsøgt at tage magten, og man havde oprettet de her demokratiske sovjetråd, hvor ligesom arbejderklassen organiserede sig. Og i den her bog, der hedder Staten og Revolutionen af Lenin, der siger han, at der er ligesom 4, kan man sige, principper for en arbejderstat, som skal indføres med det samme efter en revolution. Altså ikke år ude i fremtiden, men med det samme efter en revolution, for at køre den her nye halvstat. Og de her 4 principper, der er, at alle, der arbejder i staten, de skal vælges. Så man skal ligesom fjerne det her, kan man sige, uvalgt embedsværk, som sidder i skyggerne og trækker i trådene i dag. Og ikke nok med, at de skal vælges, der skal også være mulighed for at kunne trække den tilbage igen, som jo også er en demokratisk kontrol, der overhovedet ikke eksisterer i dag i det nuværende samfund. Det andet princip, det er, at alle, der arbejder i staten, de skal arbejde på en arbejderløn, på en gennemsnitlig arbejderløn. Hvilket man kan sige, der er jo ret stor forskel på, hvordan det ser ud i dag. Hvis du sidder i Folketinget i dag, så tjener du ret stor løn, plus der er alle mulige sindssyge pensionsordninger, når du ikke arbejder der mere. Hvis ikke jeg tager fejl, så havde de faktisk lige en stigning i deres lønninger i Folketinget her for, ja, det er rigtigt. Her for et par uger siden. Ja, jeg tror, at Mette Frederiksen gik 10% op i løn. Ja, ja. Altså, hun har også gjort meget det sidste stykke tid. Hun har også skulle optræde mange gange på live-tv og andet. Altså, det er klart, det giver jo lidt i lønposen. Men ja, at der er virkelig en skærende kontrast mellem, hvad er det for et liv, som de her repræsentanter, som der er blevet valgt, hvad er det for et liv, de leder, lever i forhold til deres privilegier, som de kan nyde godt af, og hvad er det så for et liv, som de folk, som der er almindelige mennesker, de rent faktisk kan være stillet i udsigt. Og det er jo ikke bare kun inden for det politiske system,
altså det parlamentariske, vi ser den her fuldstændig skærende modsætning mellem top og bund, men vi ser det også i sådan noget som altså fagforeninger, for den til skyld også, altså hvor dem, der sidder i toppen af fagforeningerne, har nogle, et liv, som der er, ikke er på de samme præmisser som deres medlemmer, som de ellers skal forestille at repræsentere. Men i Folketinget er måske det tydeligste eksempel, som man kan se, hvor det virkelig er et hvad kan man sige, det skriger mod himlen, den modsætning der er, og de privilegier, som de nyder godt af. Og det er jo ikke bare privilegier, som der kun rammer dem i deres liv og virke nu her. Nogle af dem er jo også hvad kan man sige, privilegier, der går i generationer, hvordan at for eksempel børn er ministre for ekstra SU, og sådan, altså det er jo fuldstændig vanvittigt, hvordan at den her de her positioner inde i Folketinget, altså det er noget, der bare noget, der bliver nærmest givet videre i arv, i forhold til at man får et forspring i forhold til resten af befolkningen. Ja, og vi kan jo også se, at i dag i Folketinget for eksempel, så er det jo klart, at der er rigtig mange, der spekulerer i det her som sådan en karrieremulighed. Altså melder de sig ind i et politisk ungdomsparti, da de er unge, så går de på universitetet, går på den rigtige uddannelse, connecter med de rigtige folk, kommer i Folketinget, og så når de sidder i Folketinget en enkelt eller to perioder, så går de ud og får et fedt, velbetalt job i det private erhvervsliv. Og det er jo netop det, som sådan et princip om kan man sige, at alle skal have en arbejderløn, der sidder i staten. At det skal ikke være en karrierevej. Det skal ikke være for, at du skal ligesom kunne skumme fløden for at sidde derinde. Det skal være for, at du skal kunne være med til at styre demokratisk samfundet. Og et tredje princip, som Lene snakkede om her i forhold til, hvordan en arbejdsdag skulle fungere, det var det her rotationsprincip, hvor han siger, at det er også, at man nemt kan gro fast på de her poster i staten, som på sigt, så skal man også skabe et rotationsprincip, hvor at alle skal være en del af at styre staten, og de her, kan man sige, poster inde i staten, også skal rotere med jævne mellemrum. Og han har sådan et citat, hvor han siger, at hvis alle er byråkrater, er ingen byråkrater. Så hvis alle får lov til at være med til at styre staten, så kan man så sige, så er det også svært at gøre det til et undertrykkelsesredskab, fordi alle ligesom er en del af det. Og så er det fjerde princip for sådan en arbejderstat, det er, at i stedet for en, kan man sige, stående grupper af bevæbnede mennesker, som politi og militær, så skal man i stedet for have et bevæbnet folk. Og det er jo sådan noget, som lyder meget kontroversielt i danske øer, med bevæbnet folk, og så tror folk, at alle skal have en AK-47 liggende under puden derhjemme og sådan noget. Men man kan sige, det der er i dag, det er jo, at der er et meget, meget, meget klart voldsmonopol. At det er meget, meget små og specialiserede grupper af mennesker, som har ret til at udøve vold mod andre, og som har adgang til våben og våbentræning. Hvor at vi vil sige, at når det er tilfældet, så kan det blive udnyttet meget, meget hurtigt til de menneskers fordel. Og derfor er det nødvendigt, at det er hele befolkningen, som har demokratisk adgang til våbentræning og til våben. Og derfor de ligesom kan være med til at sørge for, at der ikke kommer de her små, kan man sige, klikker, som kan tage magten eller prøve at omvælte et nyt styre. Og for os at se, så kan man så sige, at våben, det er ikke problemet i sig selv. Et våben er en form for et værktøj. Om der er meget våbenvold i et land, det kommer for os at se an på de sociale forhold, der er i et land. Og der kan du for eksempel se, at i et land som Schweiz, der har de fleste mennesker adgang til våben, men der er ikke særlig meget våbenvold, netop på grund af de sociale modsætninger er meget, meget små. Og i et land som Mexico, hvor de fleste form for våben, skydevåben, er ulovlige, der er der rigtig meget vold med skydevåben, på grund af, at der er de sociale spændinger, desto meget langt, langt, langt større. Så for os at se, så kan man sige, at våbnet ikke er problemet i sig selv. Spørgsmålet er netop om de sociale forhold, om i sådan en arbejdsstat, og efter en socialistisk revolution, så vil det netop også kunne mindske de her sociale modsætninger i ekstrem grad, som også vil gøre, kan man sige, vold med våben meget, meget mindre. Så det er ligesom de her, kan man sige, fire principper, som en arbejderstat ligesom skal bygge på, som direkte efter revolutionen. Kan du lige prøve at opriste dem bare lige hurtigt, de fire? Ja, bare lige punktform. Det er det her med, at alle embedsmænd og valgte til staten skal kunne vælges og trækkes tilbage igen. Ja. Alle i staten skal have en arbejderløn. Der skal indføres et rotationsprincip, hvor man skal rotere poster i staten, og i stedet for at have de her, kan man sige, grupper bevæbnede mennesker, så skal vi have et bevæbnet folk i stedet for. Mm-hmm. Alright. Og det er jo så det, som Lenin han konkluderede på baggrund af erfaringerne for blandt andet Paris og kommunen og for den første russiske revolution i 05. Ja, lige præcis. Og tiltag, som de prøvede at implementere i Sovjetunionen efter den russiske revolution. Ja, lige præcis. Og
man kan sige, det der var, for eksempel i Sovjetunionen, det var problemet, var, at der var, der havde de rigtig, rigtig svært ved at få flertallet befolkningen til at være med til at drive staten, fordi at det var sådan et tilbagestående land, i forhold til, at der var største del befolkningen ikke engang kunne læse og skrive og regne. Men man kan sige, at det er jo problemer, som er blevet meget, meget mindre med tiden, og med udviklingen af, at de fleste mennesker har, kan man sige, nogle meget, meget, kan mange af de her basale færdigheder, som for eksempel læse, skrive og regne, som man lærer i skolen. Så det her med at skulle have normale mennesker til at drive staten i dag, det for mig at sige, ikke noget problem. Det ville sagtens kunne lade sig gøre. Man kunne så spørge, vel, hvorfor vi indfører en stat, når I kæmper for et statsløst kommunistisk samfund? hvilket er et godt spørgsmål, og det er jo også der, hvor vi har noget polemik i forhold til anarkisterne, som ikke mener, at der skal komme en ny stat efter en revolution. Men for os at se, så er staten, det er ikke noget, som du ligesom, kan man sige, kan fjerne med vilje, at det er et socialt produkt af en stat, at staten opstod som et historisk fænomen på et vist tidspunkt i den menneskelige udvikling, da samfundet blev spaltet i klasser, og en klasse havde behov for at holde de andre klasser nede, så havde den herskende klasse brug for det her undertrykkelsesapparat, som en stat er. Vi vil så sige, at efter en revolution, så kan vi ikke bruge den, arbejderklassen kan ikke bruge den nuværende stat, må netop opbygge den her nye arbejderstat. Og det må den blandt andet for at holde, kan man sige, som et undertrykkelsesapparat, og det er vi meget ærlige omkring, som et undertrykkelsesapparat, for at holde den gamle herskende klasse nede, der kapitalistisk klassen. Det er desværre også det, vi ser igennem historien, at der er ikke nogen herskende klasse igennem historien, som har afgivet deres magt og privilegier frivilligt. Så der er også klart, at der kan det være nødvendigt i en periode, at skulle, kan man sige, at holde den her gamle herskende klasse nede med magt, i forhold til, hvis de vil prøve at, kan man sige, vende udviklingen og gå tilbage til et kapitalistisk samfund. Derudover, så må man også sige, at direkte efter en revolution, så kan du ikke bare, så er der ikke kommunisme, så har du ikke det her overflødet samfund, hvor at alle kan få alt, hvad de har behov for, og at alt mangel kan afskaffes med det samme. Derfor bliver der også nødt til at være en eller anden form for fordeling igennem en stat, i forhold til for eksempel forbrugsgoder af, hvad folk kan få. Men man kan så sige, at den her stat, der skal fordele det, det vil så være et flertalsstat, det vil så være flertallet, der er med til at styre den, og som ligesom også skal bestemme det, så det vil igen være en helt anden form for stat, som med udvikling af produktivkræfterne, med udvikling af økonomien, og med, kan man sige, mere og mere fjernelse af klasser, så vil den her stat også mere og mere svinde hen. Og man kan sige, at når man også står i situationen udebart efter en revolution, så vil ulighed jo heller ikke være elimineret, bare af, at du har haft en revolution. Nej. Det er jo også noget, som der kun gradvis kan udjævnes i takt med, at arbejderklassen har taget magten over økonomien, og derfor kan producere efter at dække folks behov, og ikke efter profit. Derfor, at på sådan et grundlag kan ulighed rent faktisk begynde at blive udjævnet. Så der kommer til, at der, når vi står i situationen efter en revolution, at så som du siger, så vil der gå noget tid, før at forudsætningerne for socialisme og senere hen kommunisme, de vil ikke være til stede med det samme. At de vil ligesom først skulle modnes, så at sige. Så det er også, hvis ikke jeg tager fejl, så bliver det her stadie med sådan arbejderklassens diktatur, eller proletariatets diktatur, det bliver også kaldt sådan en overgangsstadie. Sådan en overgang fra kapitalisme til socialisme. At det også ligesom er, det er ikke tiltænkt til, at det skal være en endelig, sådan permanent, samfundstilstand. Hvilket det er lidt blevet gjort til i et land som Sovjetunionen, hvor det blev ligesom ophøjet til, at det var det, som virkelig gjorde socialisme og kommunisme var. Det var den her arbejderstat. Lige præcis. Og for eksempel i lande som Sovjetunionen eller alle andre stalinistiske diktaturer, der ser du netop ikke staten forsvinde. Tværtimod, så bliver staten større og større og større og mere og mere magtfuld. Og du ser ikke, kan man sige, at klasserne begynder at forsvinde. Tværtimod, så ser du en kæmpe stor ulighed mellem for eksempel arbejderklassen og det her byråkrati, der sidder i toppen af de her diktaturer og styrer samfundet. Så det kan man sige, det er bare de to ting, er tydelige eksempler på, hvorfor det ikke har noget med socialisme at gøre. Og nu vi snakket lidt i forhold til sådan, det er lidt løst og fast omkring økonomi, og det her med hvordan at økonomien ligesom skal foregå på flertallets præmis, og køre os efter flertallets interesse og under flertallets kontrol, så arbejderklassens kontrol. Men kan vi måske prøve at sådan konkretisere en lille smule det her med, hvordan en socialistisk økonomi, eller en økonomi, når arbejderklassen tager magten, hvordan vil den ligesom organiseres?
Ja, man kan sige, de to store, for et marxistisk synspunkt, de to store ting, som holder udviklingen for mennesket tilbage, det er et, privat ejendomsret over produktionsmidlerne, og så er det to, nationalstaten. Så det er også klart, at sådan en revolution her, den bliver også nødt til at være international. At det bliver nødt til at være en verdensrevolution, ellers vil socialisme ikke kunne etableres, og hvor at nationalstaterne med tiden vil prøves mere og mere ned. Det synes jeg måske også noget, vi kan snakke mere om en anden gang, netop det her med internationalisme, og hvorfor det er nødvendigt at være internationalt organiseret, og hvorfor en verdensrevolution er nødvendigt. Men kapitalismen er et internationalt system, og det må socialisme nødvendigvis også være. At økonomien er, og kan man sige, det er jo også en af de progressive ting med kapitalismen, det er, at den har organiseret økonomien internationalt, og derfor vil en socialistisk revolution også være nødvendig at være internationalt, for at det kan blive succesfuldt. Men man kan sige, den her anden hemsko for udviklingen af menneskeheden, det er med den private ejendomsret og produktionsmidlerne. Det viser ligesom, kan man sige, en modsætning, der er i det kapitalistiske økonomi, hvor du har en samfundsmæssig produktion, at alle medlemmer af samfundet i virkeligheden er med til at producere til hele samfundet. Hvor man i tidligere samfund, der havde du, kan man sige, meget privat produktion, hvor du ligesom primært, kan man sige, produceret til dig selv. Hvor i dag, der er der jo ikke nogen mennesker i Danmark for eksempel, som producerer alt, hvad de har behov for til dem selv. Tværtimod, så er de ude at købe varer, som er produceret af tusindvis, hvis ikke millionvis af mennesker rundt omkring, ikke kun i Danmark, men i hele verden. Men på trods af, at produktionen er samfundsmæssig, så kan man sige, at tilegnelsen af overskuddet, den er stadigvæk privat. At det er enkelte individer, som ejer de her store virksomheder, som kontrollerer dem, bestemmer over dem, og også tager overskuddet. Og det er ligesom det, som en socialistisk revolution skal gøre op med. Det er den her modsætning mellem samfundsmæssig produktion og privat tilegnelse, hvor vi vil gøre tilegnelsen også samfundsmæssig. Og hvor at overskuddet og kontrollen fra produktionen, den skal gøres kollektivt. Og det er det, som man populært set kalder en planøkonomi. At økonomien skal planlægges ud fra hele samfundets behov, og det vil netop gøre op med den her modsætning, hvor du i kapitalistisk samfund, der har du ikke en planlagt økonomi. Der er økonomien, kan man sige, anarkisk, og den er ikke kontrolleret, den er ikke styret, hvilket du ser meget, meget tydeligt nu under den her corona-lockdown, at der er jo fuldstændig anarki og kaos i økonomien, og der er ikke nogen, der har nogen planer, der er ikke nogen, der har nogen, kan man sige, overordnet idé om, hvordan man skal løse det. Fordi at kapitalistisk økonomi, det er private og private individer, som styrer de her kæmpe store virksomheder. Og under kapitalismen, så resulterer det så også i, at du får de her, kan man sige, store økonomiske kriser, som kommer med jævne mellemrum. Hvor vi så den sidste her i 2008-2009, og vi så har en ny, som er i gang i dag. Men man kan sige, at det er lidt det, der er problemet, kan man sige, i det nuværende samfund. Det er, at med den teknologiske udvikling, så har menneskeheden i virkeligheden fået større og større viden og fået større og større kontrol over store dele af vores samfund, og i virkeligheden også naturen. Men en ting, som stadigvæk ikke er under vores kontrol, det er økonomien. At økonomien, det er ligesom sådan et spøgelse, som vi har svært ved at fange, og som man ikke rigtig har styr på, og som ligesom lever lidt sit eget liv ved siden af resten af samfundet. Og det er det, en planøkonomi skal gøre med, det er, at mennesker, kan man sige, skal tage kontrollen over økonomien og planlægge, hvad der skal produceres, hvordan det skal produceres, og hvor meget det skal produceres demokratisk. Og at det skal planlægges efter, hvad der er behov for i samfundet, og ikke efter, hvad der kan tjenes penge på. Så det kan man så sige, det er også noget af det første, vi vil sige, der skulle ske efter en revolution. Det er, at du skal øge produktionen, øge produktiviteten, og lave massive investeringer i produktivitet, kan man sige, produktionsapparatet. For det vil netop, kan man sige, løsrive sindssygt mange mennesker for arbejde, de laver i dag, som faktisk kunne overtages af maskiner. Med en planøkonomi vil du også samtidig kunne fjerne den sociale epidemi, der hedder arbejdsløshed. At det er jo fuldstændig absurd, at vi har masser af mennesker, som kan bidrage til samfundet, men ikke får mulighed for det. At du vil med en planøkonomi med det samme give alle mennesker et job. Og med en planøkonomi, så er det jo, kan man sige, så bliver økonomien styret af demokratisk af flertallet. Så der kan vi jo også bestemme, først og fremmest, hvad vi gerne vil producere, og hvordan vi vil producere det. Men vi kan også bestemme alt det, vi ikke gider at have, og ikke det, vi ikke gider at producere, det, vi ikke har behov for i økonomien. Og der vil jeg sige, at der er masser af sektorer, som man sagtens kunne lukke ned, og som ikke er nødvendige. Vi har sådan noget som finanssektoren, som jo ikke er en produktiv sektor på nogen måde, men er en parasitisk sektor, som ligesom suger blod på resten af samfundet. Man har sådan noget som reklamebranchen, som jeg vil sige ikke er en specielt produktiv sektor. Det er jo en sektor, der skal prøve at få os til at forbruge
så meget som muligt at skabe nye og ofte unødvendige behov, og som først og fremmest bare giver folk et dårligt selvværd over, hvem de er og hvordan de ser ud osv. Og så er sådan en anden sektor som militærindustrien, som jo ikke vil være nødvendigt, kan man sige, i et socialistisk samfund, og som jo ikke bare er, kan man sige, en uproduktiv sektor, men en direkte destruktiv sektor, som slår, kan man sige, mennesker ihjel over hele verden, og som smadrer produktive kræfter. Så der er også masser af steder i økonomien, hvor du kan lukke, kan man sige, produktionen ned, for det her kan vi ikke demokratisk bestemme, det har vi ikke behov for mere. Mm-hmm. Og netop ved at gøre alle de her ting, så vil du kunne sætte arbejdstiden gevaldigt ned for, kan man sige, alle mennesker. Netop hvis du øger, kan man sige, produktiviteten, hvis du så giver alle mennesker et arbejde, hvis du stopper unødvendig produktion, så og fordeler det arbejde, der er mellem samfundets medlemmer. Ja, lige præcis, at du ligesom deler det arbejde ud, men så vil det så sige, så behøver man ikke arbejde 37 eller 40 eller 50 timer, som man arbejder i dag. Men jeg vil sige, efter en revolution vil du hurtigt kunne nedsætte arbejdstiden til 25-20 timer, og så derefter længere og længere ned. Og det vil også sige, det vil være forudsætningen for det her arbejde og demokrati, vi snakker om før. Fordi det er også klart, at hvis flertallet skal være med til at demokratisk kontrollere og styre samfundet, så kan man ikke gøre det, som det er i dag. Altså en normal arbejder i dag, som arbejder 37 timer, og som derefter har alle mulige og umulige, kan man sige, opgaver derhjemme, og i forhold til familieforpligtelser og alt muligt andet, der er der ikke det, kan man sige, det fysiske eller mentale overskud til også at skulle bruge rigtig meget tid på demokratisk kunne styre samfundet. Så for os at se, så er forudsætningen for at arbejde demokratiet, det er det her med, at arbejdstiden bliver sat ned meget, meget hurtigt, og det er fuldt ud muligt. Plus, at så mange af de her åndssvage ting, som man laver derhjemme, som alle mennesker bruger virkelig meget tid på, som for eksempel at lave mad hver dag, at vaske tøj, og vaske op, og så videre, og så videre. At mange af de her ting, det er jo ikke noget, vi behøver lave enkeltvis i familier rundt omkring, fuldstændig atomiseret. Det er jo ting, som sagtens skulle kollektiviseres. Du kunne jo sagtens lave folkekøkkener, hvor folk kunne få billigt og sund mad, som de kunne købe hver dag. Det betyder ikke, at folk ikke må lave deres egen mad. Men mange af de her ting, det er ligesom ting, du kunne tage ud af hjemmet, og dermed lette presset fra mennesker og fra familier, så de faktisk kunne have, kan man sige, overskud af tiden til at deltage i samfundet. Mm-hmm. Ja, og det synes jeg også at er noget, sådan et perspektiv med socialisme, og som jeg synes i hvert fald også virker meget sådan tillokkende, det er det her med rent faktisk, at folk får noget fritid til at kunne udleve det potentiale, de har som individer. Altså at du ikke skal bruge størstedelen af din vågne og produktive tid på at arbejde for andre og skabe profit for en virksomhedsejer, men at du rent faktisk har mulighed for også at begynde at deltage i køresamfundet, men også at begynde at kunne rent faktisk udvikle dig selv, bruge noget tid på arbejde på de interesser, man har som person. Altså alle folk har jo nogle ting, de brænder for, nogle ting, som de er interesseret i, men hvor at både tid og penge og andre forskellige begrænsninger, som deres liv er underlagt nu her, holder dem tilbage for rent faktisk at udleve det potentiale, som de har. Og for mig så handler det her med socialisme, det handler sådan set også om at få reduceret det arbejde, som vi ikke kan komme udenom, der er behov for, altså producere varer for eksempel, men som jo de færreste er enormt passionerede omkring, så at sige. At få det her arbejde reduceret til et minimum, så folk rent faktisk kan få så meget tid og energi som muligt til at udvikle dem selv og hvad det nu er, som de interesserer sig for, og som de godt kunne tænke sig at arbejde med. Så det her også med at sætte den menneskelige skaberkraft, den menneskelige kreativitet, sætte det fri på en måde. Mm-hmm. Og skabe nogle ægte menneskelige relationer. Fordi netop når du er så presset i din hverdag i forhold til job og alle mulige pligter, så, og det tror jeg alle mennesker kender, at så stresser det, og det svækker, og det presser de relationer, der er mellem mennesker. Og det gør mig også meget, kan man sige, det reducerer mig også til et minimum. For eksempel hvis man har små børn. Altså, så har du måske lidt tid med dem om morgenen, hvor du også er travlt med at lave morgenmad og gøre dem klar og så videre, og få dem i institution, og så er det i institution, der mister dagen, så bliver de hentet efter institution, og så har du lige et par timer, inden de skal i seng, men hvor du også skal gøre aftensmad klar, de skal gøres klar, og så skal du gøre dem klar til at blive puttet bagefter og så videre, og så er den dag gået, og så kan du ligge der på sofaen og kollapse bagefter. Så det her kan man sige, selv sådan nogle de mest nære, intime relationer, som for eksempel med dine børn, de bliver også bare utroligt presset i det her samfund, og det vil netop være noget, som du vil kunne få utrolig stor glæde af i et samfund, hvor du bare skal arbejde et minimum.
at du netop har tiden til at fordybe dig ordentligt og virkeligt i relationer med andre mennesker. Og så vil jeg også sige, at mange af de kæmpe store problemer, som jeg også nævnte i starten, som virker fuldstændig uoverskuelige i dag, for eksempel i forhold til klimaforandringer og takle dem, men det er jo ting, som ikke burde være et problem. Netop hvis du har en planlagt økonomi, så vil du for eksempel kunne sige, ja, der er klimaforandringer, det er et kæmpe stort problem. Grunden til, at vi ikke kan takle det en dag, det er fordi, at virksomhederne først og fremmest tænker på at tjene profit, og derfor vil de ikke lave store grønne investeringer, som er dyre, og det må vi bare anerkende, det er rigtigt, det koster penge at lave en grøn omstilling. Men under en demokratisk planøkonomi, så er det bare at vedtage det. Så siger vi, ja, vi takler klimaforandringerne nu ved at lave en fuldstændig grøn omstilling. Vi ved godt, det koster en masse ressourcer, men det har vi ikke noget mod at allokere til, fordi det handler om vores fremtid, om vi stadigvæk kan fortsætte med at leve på den her planet. Så det er noget, vi allokerer nu. Og så kan du lave en grøn omstilling forholdsvis hurtigt, vil jeg mene. Men det kan du kun gøre i en planlagt økonomi. Du kan ikke gøre det, når det er konkurrence mellem forskellige virksomheder, om hvem der kan tjene flest penge, som ligesom er grundlaget for økonomien. Og også i forhold til sådan nogle ting som hjemløshed. Men der vil du også bare kunne sige, yes, vi sørger for, at alle mennesker skal have et sted at bo, og det er noget, som vi kan planlægge os ud af. Det er ikke noget, som skal handle om, hvor mange penge du tjener, det sørger. Det er noget, som vi som samfund sørger for, at alle mennesker har en bolig til rådighed. Og det synes jeg også er noget, man ser behovet for i dag, i forhold til, ja, som du nævner med hjemløshed, men også bare sådan det generelle boligmangel, vil jeg sige, der er i Danmark, i de store byer især, hovedsageligt ja, København, Aarhus, Odense, hvor man jo virkelig kan se, at du har folk, der nærmest permanent lever på folks sofaer, fordi at det er umuligt at finde et værelse, der er til at betale sig fra. Og samtidig så har man tomboliger, der står enten som sådan spekulationsobjekter for rigmænd og kapitalfonde og andet, som der står rundt omkring, bare tomme. Eller også så har du de her kontorbygninger for eksempel, som der tårner sig op og hister her, som også er, ja, som står ubrugte og står tomme. Og gamle bygninger, der før var ejet af kommunen, men som der også bare står tomt, som er blevet taget ud af brug på grund af årtier af nedskæringer, men hvor der ikke er blevet en ny aktivitet, der er blevet taget over af de her bygninger, hvor de bare står tomme og samler støv og forfalder. Altså der er virkelig en skrigende modsætning også her, mod at vi på den ene side har menneskelig behov for noget så basalt som et tag over hovedet, og så har vi så den private ejendomsret, som der holder det her profitmotivet i forbindelse med det, som der holder samfundet fra rent faktisk at dække det behov, som det tydeligvis er. Nå, men det kan også være, nu vil vi gerne snakke om kommunisme, og nu vi snakker meget om optakten. Ja. Og jeg vil også sige, det er også nogle gange noget, der kan forvirre lidt, det er det her med, hvad er forskellen egentlig på socialisme og kommunisme? Og for os at se, så kan man så sige, at socialisme ligesom er det samfundsstadie, der kommer før kommunisme. Marx han kaldte det socialisme for kommunismens lavere fase. Og socialisme for os at se, det er, hvor du ser det her med, at klassesamfundet begynder at forsvinde. Du ser, at klasser og staten vil begynde at forsvinde mere og mere, men stadigvæk eksisterer. Og i et socialistisk samfund vil du også stadigvæk have masser, kan man sige, af levn fra kan man sige, det kapitalistiske samfund. Det er klart, at et socialistisk samfund, som vi også snakker om i forhold til det med planøkonomi, det kunne være et kæmpe progressivt skridt fremad for menneskeheden. Og i stedet for det her med, at det er enkelte individer, der bestemmer over produktionen og økonomien, så er det så flertallet, der bestemmer, hvad vores fælles ressourcer, som vi alle sammen er med til at skabe, skal bruges på. Og det her med, at i et socialistisk samfund, så vil du først og fremmest have flertallet, men på sigt vil du inddrage hele befolkningen i at drive den her døende stat, som forsvinder mere og mere, jo mere at hele befolkningen er med til at drive den, og staten forsvinder mere og mere ud i samfundet. Men man kan sige, at nogle af de levn, der er for kapitalismen i et socialistisk samfund, det er, at du har ikke fjernet ulighed fuldstændig. Du har, kan man sige, man har afskaffet, eller taget, kan man sige, magten fra kapitalistklassen. Så på den måde, kan man sige, har du fjernet en stor del af uligheden. Men under socialisme vil du stadigvæk kun have det, som man kalder formel lighed. Altså det her med, at vi alle sammen har ret til det samme. At for eksempel for et vist stykke arbejde får du en vis løn, eller et vis antal forbrugsgoder. Og kan man sige, at det er jo en eller anden form for kapitalistisk eller borgerlig fordelingsret, hvor du ligesom får det samme for det samme i virkeligheden, som jo i vores perspektiv kun vil være formel lighed. Så et socialistisk samfund for os at se, det er, hvor klasserne, staten, er begyndt at forsvinde, men du stadigvæk har nogle af de her levn fra kapitalismen, og du ikke er i et kommunistisk samfund endnu,
med det her kan man sige overflod, hvor alle ligesom kan få opfyldt alle deres behov. Mm-hmm. Og det, men som du siger her, så er det jo det kommunismens laveste fase eller lavere fase, det her med socialisme, vi snakker. Ja, lige præcis. Men hvordan ser det så ud, når vi begynder at opbevæge os over mod kommunisme, hvor de her sidste levn fra kapitalisme, som du snakker om, det her med sådan en form for noget for noget med arbejde, med at du kun har ret til en vis del af de produkter, der er blevet skabt i samfundet, for eksempel. Lønninger stadig er en del. Hvordan vil det kommunisme så se ud? Altså et samfund, hvor de sidste levn af kapitalisme, de er ligesom blevet eroderet, og hvor vi ikke har, hvor vi sådan i sig stille har fået løsredet os fra den sidste rest af kapitalisme. Først og fremmest vil jeg sige, at et kommunistisk samfund kan kun lade sig gøre i takt med, at produktivkræfterne udvikles. At økonomien er grundlaget, og det er derfor, du ikke kunne lave, kan man sige, skabe kommunistiske samfund tidlig i historien. Men man kan sige, under socialismen, så vil du kunne lave kæmpe store fremskridt i forhold til økonomien. Det her med, at økonomien er planlagt, og du kan investere massivt i produktivkræfterne. Så i takt med, at produktivkræfterne og økonomien, kan man sige, udvikles, og det skaber så muligheden for netop at kunne dække alle menneskers fysiske og psykiske behov og skabe det her overflødssamfund uden mangel. Og det er ligesom, når du når til det stadie, at alle i virkeligheden kan tage og få, hvad de har behov og lyst til, er det der, hvor du begynder at træde ind i et kommunistisk samfund. Og det er også der, vi vil sige, at for første gang, at du kan skabe reel lighed mellem mennesker. For os at se, at lighed ikke, at alle får det samme. Tværtimod så er lighed fra et marxistisk synspunkt, det er, at alle får forskellige ting. Fordi at vi alle sammen, kan man sige, er forskellige. Vi har alle sammen, kan man sige, forskellige behov, både i forhold til, hvem personligt der er, men også i forhold til, hvad, for eksempel vores familiestrukturer. Så man kan sige, at skabe reel lighed vil være at fordele tingene ulige. At folk de ikke får det samme, men folk de får det, de har behov for, og de får de ting, de vil have. Ja, og der er taget behov, og kan man sige, at folks behov er taget betragtning. Lige præcis. Ja. Fordi det er også klart, at du har et andet behov, hvis du for eksempel er født med nogle organer, hvor du har behov for ekstra kan man sige, hjælp. Eller at du for eksempel har mange børn i forhold til, hvis man ikke har nogen børn. Men så er der mange forskellige behov, så derfor er der også behov for, at folk får forskellige ting. Og kan man sige, det vil jo ligesom være det, du kunne skabe i et kommunistisk samfund. Der vil du kunne skabe fuldstændig lighed i forhold til, at alle ligesom kan tage og få, hvad de har behov for. Mm-hmm. Og det, når du skaber sådan et overflødigt samfund, så fjerner du jo også samtidig, kan man sige, den undertrykkelse og kan man sige, det grundlag, Som der er for alle mulige sociale epidemier i det nuværende samfund, sådan noget som sexisme og racisme. For når du skaber et samfund, hvor du ikke har nogen mangel, så kan man så sige, så forsvinder de her forskellige undertrykkelsesformer også sammen med det, fordi de netop er et udtryk for ulighed og et udtryk for sociale modsætninger i samfundet, som jo vil forsvinde, hvis du skaber et samfund, hvor alle får det, de har behov for i virkeligheden. Mm-hmm. Ja, og hvor man kan sige, at i dag, der har du også en situation, hvor du har mindretallet, altså den herskende klasse, kapitalistklassen, som jo har behov for at dele arbejderklassen, det store flertal af befolkningen, op på alle mulige lederkanter. Så jeg vil sige, at på den måde, så er sådan noget som sexisme, racisme, homofobi, alle de her former for sådan, reaktionære idéer, som er med til at dele arbejderklassen op på kryds og tværs, at behovet for det vil ligesom også eksistere, for at forsvinde, lige så snart arbejderklassen tager magten. Men at de her fordomme, som vi jo har været hvad kan man sige, omringet af i hele vores liv, at det er jo klart, at det vil også tage noget tid, før det endelig dør ud, de her fordomme. At det er ikke noget, man heller ikke med sådan et finger, hvad kan man sige, at man kan knipse, og så er det alt sammen forsvundet. Men hvis man, men ved at arbejderklassen tager magten, jamen så vil det materielle grundlag for eksistensen eller opretholdelsen af de her idéer, vil ligesom også forsvinde. Det vil ikke være noget. For det vil gå fra at være en nødvendighed, altså under kapitalismen, at de her idéer eksisterer, til at det bliver noget uønskeligt, noget der skal bekæmpes og hvad kan man sige, luges ud. Så for mig set er det også forudsætning for, at vi kan komme de her idéer til livs, som der jo plager folk den dag i dag stadig. Det er også, at arbejderklassen tager magten, og vi lægger det her system, der forudsætter racisme og sexisme. Vi lægger det i graven, så at sige. Lige præcis, og som du siger, så de her reaktionære idéer, de har et materielt grundlag, og de er opstået på visse tidspunkter i historien på baggrund af den samfundsmæssige udvikling, og derfor kan de også godt fjernes igen på baggrund af en anden samfundsmæssig udvikling. Netop det her med, at du skaber et materielt grundlag, hvor der ikke er nogen, der skal mangle noget, så kan du også, kan man sige, fjerne alle de her
reaktionære idéer igen. Men det er selvfølgelig ikke noget, du kan afskaffe. En revolution afskaffer ikke sexisme eller racisme, men jeg vil sige, det er forudsætningen for, at du kan afskaffe det på sigt med udviklingen af, kan man sige, produktivkræfterne og udviklingen af samfundet. Mm-hmm. Og noget, som jeg også vil sige, vil ændre sig markant under et kommunistisk samfund, det er arbejdets karakter. Hvor at i dag, så arbejder du for at leve. Du prøver at arbejde så lidt som muligt, så du kan leve så meget som muligt. Og som vi også snakkede om før, så det her med, at det her nødvendige arbejde, det kan du hurtigt reducere. Og du kan, i et kommunistisk samfund, vil du kunne reducere det til et absolut minimum, så du kun skal arbejde, kan man sige meget, meget få timer om ugen. Og så vil du også kunne fjerne, kan man sige, den her meget stive arbejdsdeling, vi har i dag, hvor at det du laver, det du arbejder med, det er i en meget, meget, meget firkantet kasse, i modsætning til, hvad andre laver, og hvad andre mennesker arbejder med, så er det meget, meget, meget stift, og du kan ikke, det er ikke, der er overhovedet ikke noget, kan man sige, det er meget lidt flydende, at du skal ligesom bare arbejde med én ting, og så er det ligesom det, i stedet for at du ligesom prøver forskellige funktioner af, og lade de her forskellige talenter, alle mennesker har, komplementere hinanden, så bliver det ligesom reduceret til kan man sige, nogle meget, meget, meget snævre rammer. Og det vil også være en, kan man sige, utrolig vigtig ting i kommunistisk samfund, det vil være den her opdeling og den her skævvridning, der er mellem det, man kunne kalde manuelt og intellektuelt arbejde, hvor at manuelt arbejde i dag, det er jo, kan man sige, noget, der bliver sat ned på i høj grad, det er noget, som virkelig også, kan man sige, på grund af den måde, det bliver udført på, smadrer mange mennesker fysisk, og hvor intellektuelt arbejde, det er ligesom noget, som kan man sige, er forbeholdt sådan de højere lag i samfundet. Og med et kommunistisk samfund, så vil vi også fjerne den her inddeling, at man ligesom skulle være det ene, eller skulle være det andet, men igen, der vil der også være en meget, meget større, kan man sige, fluiditet, og de her ting, de glider meget nemmere sammen. Og at arbejde, det er ikke i et kommunistisk samfund, er, kan man sige, en sur pligt, men det er noget, som du gør af lyst, og fordi det interesserer dig, fordi du har talent for det, fordi du er noget, du brænder for. Marx har sådan en meget fedt citat, hvor han siger, at arbejdet er blevet ikke blot middel til at opretholde livet, men selve den første livsfornødenhed. Altså, at arbejde, det er det, du tænker på, når du står om morgenen, det du sidst tænker på, når du går i seng, fordi det ikke er et arbejde som sådan mere, men det er netop det, der driver dig, det er dit livsværk, det er det, du brænder for, det du elsker at gøre. Og netop i et kommunistisk samfund, så kan man sige, for at tage et andet Marx citat, så vil du så netop også ind i en situation, hvor at enhver yder efter evne, og enhver får efter behov. At det her med, at alle gør det, det er de gode til, det er de bedste, det de har mest lyst til, og de kan få det, som de har behov for i deres liv på forskellige måder. Så jeg vil også sige, at det her med arbejdet, og ikke kun arbejdet, men kan man sige alle former for de her kasser, vi har i vores nuværende samfund, for eksempel også i forhold til uddannelse, at de her kasser og de her grænser mellem tingene, de vil blive opløst i meget, meget højere grad. At i stedet for, at du skal gå 9 år i folkeskole, så går du 3 år på en ungdomsuddannelse, så skal du måske også have en efterfølgende uddannelse i en række år der. Og i den tid, der skal du faktisk ikke have noget at gøre med det, du gerne vil lave i samfundet. Selvfølgelig så tænker jeg også, at i kommunistisk samfund, så vil de her kasser også blive brugt meget mere ned. At der vil være meget mere flydende grænser mellem, hvornår du er under uddannelse, hvornår du arbejder, hvornår du lærer nye ting, og hvornår du er såkaldt produktiv. Og jeg vil også sige, at mange af de her kasser, de skal også prøves ned. Jeg synes også, det er også fuldstændig absurd det her med, at så skal du være hjemme, og så skal du aflevere dit barn i en kasse, i en institution, du skal gå hen til en anden kasse på dit arbejde, og så skal du så hente dit barn igen, og så skal hjem i hjemmet igen i den her kasse. Altså jeg tror også, man kunne lave en meget mere, altså i et kommunistisk samfund, hvor du har en meget, meget mere flydende, kan man sige, meget flydende liv, hvor det ikke er så skarpt adskilt de her grænser, hvor at du nødvendigvis ikke skal efterlade dit barn i en institution i 8 timer i træk, men at institutionerne kunne integreres i dit arbejdsliv og i dit uddannelsesliv på en meget mere, kan man sige, flydende måde. Og det vil jeg også sige, også i forhold til sådan noget som familieformer, at jeg vil ikke spå om, hvordan kommunistiske familieformer vil være, men jeg vil garantere, at de vil blive meget mere fleksible i forhold til den kernefamilieopfattelse, som hersker i dag, det her med morfar og børn, det ligesom bare skal være på den måde, at der vil du kunne have en meget mere flydende familiestruktur i et kommunistisk samfund, som vil kunne inkludere alle mennesker på alle mulige forskellige måder, og de kunne leve det liv, som de havde behov for. For det er jo også det, kommunisme handler om. Det handler om, at vi skaber et samfund, hvor ingen skal mangle, og hvor der derfor heller ikke er behov for, at nogen skal undertrykkes, for alle kan få lov til at gøre det, de har lyst til, at få det, de har behov for, og derfor er der ikke behov for nogen form for undertrykkelse, og at du heller ikke har behov for sådan noget som politi og militære fængsler,
fordi de sociale regler, som er i et samfund, det er noget, som alle kan være med til at opretholde i virkeligheden, hvis de, kan man sige, får forudsætningerne for det, og det vil du kun kunne få i et kommunistisk samfund. Og det, når man hører dig snakke om kommunisme på den måde her, så lyder det jo sådan nærmest som om, at det er sådan et perfekt samfund, kan man fristes til at sige. Og det lyder i hvert fald unægteligt bedre, end det vi kender i dag. Det er der jo ikke nogen tvivl om. Men man kan jo fristes til at spørge sådan, om der ikke også vil være nogen problemer i et kommunistisk samfund. Altså, for det er jo heller ikke bare slutning på historien, så at sige. Som marxister, der vil vi jo altid mene, at der ikke er noget endelig samfundsform. At samfundet altid udvikler sig videre. Helt klart. Altså, jeg vil også sige, at det er jo ikke, fordi det er sådan et, kan man sige, rent paradis, hvor solen skinner hver dag. Og det er jo på ingen måde perfekt. Jeg vil stadig sige, at i et kommunistisk samfund vil der jo også være konflikter, og der vil også være problemer, og der vil også være udfordringer. Men fordi du fjerner det materielle grundlag for mangel, så vil det være på et helt andet plan, og det vil ikke være konflikter, som vil få så skarpe karakterer, som det har i dag. Og du vil netop fjerne det materielle, kan man sige, grundlag for det, der stresser folk, for det, der skaber frygt hos folk i dag, og for det, der gør dem bange og sætter dem i meget prekære situationer. Så kan man sige, det vil være nogle andre slags konflikter. Det vil være konflikter ikke med rødder i økonomien og i kan man sige i overlevelse, men så vil det være nogle konflikter i, for eksempel, kunne man forestille sig, at det vil konflikter på baggrund af idéer i form af smag eller hvordan tingene skal være eller indrettes eller hvad der vil være smartest eller hvad der vil være pænest eller æstetik og sådan noget. Jeg tror det vil være en konflikter på et helt andet plan. Men det er klart, der findes ikke noget blueprint for kommunisme. Jeg tror, det er fuldstændig umuligt at lave sådan en detaljeret plan om, hvordan kommunisme helt nøjagtigt vil se ud. Jeg vil sige, hvis man skal få en bedst idé om, hvordan kommunisme vil se ud, så vil jeg sige, at man skal læse noget Marx. At det er der, jeg synes, det står bedst beskrevet. Fordi han netop ikke detaljeret beskriver kommunisme, men han ligesom udleder hovedtrækkene i et kommunistisk samfund ud fra det nuværende samfund. Og for at sige, som han også skriver andre steder, så er det den sociale væren, som bestemmer den her, kan man sige, den menneskelige bevidsthed. Så når du skaber fuldstændig radikal bedre leveforhold for alle mennesker, så betyder det også, at du vil skabe, kan man sige, en meget, meget bedre mental sundhed, at mennesker vil kunne forholde sig til hinanden på en meget, meget mere harmonisk måde i virkeligheden. Og at du vil få første gang mulighed for at udleve deres fulde potentiale. Trotsky, han har også skrevet en del af det her. Han har sådan en meget sjov citat, hvor han spørger, hvor mange aristoteleser, der ikke hyrder svin, og hvor mange svinehyrder, der ikke går med krone. Hans pointe er, at der er så ufattelig meget potentiale i så mange mennesker, som i dag lider under fattigdom, som lider i slumbyer, som lider i sult, som lider i krig, som bare deres første frem, altså deres eneste prioritet, der er bare at overleve. Men de har så meget menneskeligt potentiale. Samtidig med nogle af de mest sindssyge mennesker, de sidder jo på de vigtigste poster i det her nuværende samfund. Og han snakker faktisk om, at i et kommunistisk samfund, netop ved at hæve levestandarden ekstremt meget for alle mennesker, så vil du kunne lave et meget mere, ekstremt meget mere harmonisk samfund, hvor at det gennemsnitlige menneske vil have kan man sige, en intellektuel kapacitet på højde med Aristoteles, eller Goethe, eller Marx. Det han siger, at det er det potentiale, som findes i mennesker. Men på den anden side vil jeg også sige, at som marxister, så vil vi ikke sige, at kommunisme, det er ikke enden på historien, det er ikke slutningen på menneskehedens historie. Tværtimod vil det ligesom på mange måder være begyndelsen på den virkelige menneskelige historie, fordi det første gang vil skabe grundlaget for, at mennesker vil kunne udvikle sig ordentligt, og så vil der så med tiden blive, kan man sige, udviklet nogle nye modsætninger i et kommunistisk samfund, som derfra vil skabe en ny udvikling for mennesker. Og jeg synes, at det er et meget godt sted at slutte af her, med perspektivet for kommunisme, hvad det egentlig er for noget. Jeg synes, det var rigtig interessant at høre om, Rasmus, og dejligt at få snakket om noget, som man jo altid, hvad kan man sige, bliver nævnt det her med kommunisme, endelig, som jo egentlig er det mål, som vi som marxister, vi kæmper for, og få ligesom en diskussion af, hvad det egentlig er for noget, og hvordan kommer vi der til. Mm-hmm. Og jeg håber også, at jer, der har lyttet med derude, at I synes, det var interessant, så jeg vil også opfordre jer til, hvis I ikke allerede gør det, at følge os på Spotify, på iTunes, eller på de andre platformer, I bruger, hvor I lytter til jeres podcast fra.
Ja, og du kan finde flere aktuelle, teoretiske og historiske analyser på marxist.dk, vores hjemmeside, eller abonner på vores avis Revolution. Den udkommer omkring 10 gange årligt. Dog er den lige gået digital, så længe vi har den her lockdown. Så hvis du sidder derude og gerne vil læse mere om, hvad vi har at sige i forhold til analyser og kommentarer på både historiske emner, men også aktuelle emner, så vil jeg anbefale dig til at tjekke ud vores digital revolution, som ligger inde på marxist.dk. Den udkommer også lidt oftere end vores fysiske printede avis, og kommer ved cirka to ugers mellemrum deromkring. Men det er jo heller ikke nogen hemmelighed, at revolutionære socialister, ligesom så mange andre politiske organisationer eller virksomheder for den sags skyld, står i en svær økonomisk situation på grund af den her coronavirus, at det tager hårdt på vores finanser. Så vi beder derfor også om din hjælp og støtte økonomisk, hvis det kan lade sig gøre. Du kan enten gøre det ved at overføre et beløb på MobilePay til telefonnummer 60 75 74 46, eller endnu bedre, du kan blive støttemedlem, B-medlem af Revolutionære Socialister ved at gå ind på revosok.dk/bliv-medlem. Og her kan du læse om at blive B-medlem ved at støtte os med et målet bidrag, og så til gengæld få vores avis tilsendt enten på tryk eller digitalt. Og det er jo heller ikke nogen hemmelighed, at vi ikke har nogen rigmænd bag os, der støtter os finansielt, og vi får heller ikke nogen penge fra staten. Vi er økonomisk uafhængige, og vi kun være støttet af vores medlemmer, vores støtter, vores periferi, eller andre måder, vi kan rejse penge igennem ved vores politiske arbejde. Så vi vil opfordre alle, der kan lide det, vi laver, til enten at kontakte os, blive aktive i kampen for socialisme, eller støtte os i det arbejde, vi laver, ved at give os et lille månedligt bidrag. Og man kan sige, at coronaepidemien og den nye krise i kapitalismen har virkelig indledt et nyt kapitel i verdenshistorien, hvor der mere end nogensinde før er brug for revolutionære kræfter. Så hvis du har lyst til at blive aktiv i Revolutionære Socialister eller høre mere om os, så gå ind på revosok.dk og tag kontakt til os, eller duk op til nogle af de fysiske møder, som vi forhåbentlig kommer til at holde igen, når lockdown den er forbi. Og du kan altid finde mere om os på Facebook, hvor vi går under navnet Revolutionære Socialister. Og der vil alle vores online møder også blive lagt op, som vi holder hver eneste uge. Og ellers vil jeg sige tak for den her gang, og vi høres med.